mener jeg ikke, løsning er, at man river bygninger ned og smider folk udenfor. Børn bliver stigmatiseret. Folk bliver stigmatiseret, når de søger job. Jeg kommer ind på nogle eksempler senere. Jeg stiller op her i København på baggrund af 3 mærkesager. Den ene, det er ulighed i sundheden. Det er sådan, at vi sidder i Nørrebro her i dag, men det er, hvis vi kigger på vores nabobydel, f.eks. Østerbro eller Frederiksberg eller andre steder, så er der rent faktisk op til 10 års forskel på vores levealder. Så det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det er sådan, det skal være, at i nogle bydel, der lever man længere, end man gør i andre steder. Og så har jeg et mærkesag, der hedder retssikkerhed og remigration, fordi jeg simpelthen er død træt af den politik, som bliver ført blandt andet fra højrefløjen og sindelagskontrol, som de ønsker. Der er sket et skred i debatten, som jeg synes er helt vildt. Dengang vores forældre kom i 60'erne og 70'erne, der blev det modtaget rigtig godt. Vi hørte ikke om de her problemer, men hen ad vejen, så er der sket en skred, og det vil jeg gerne tage en stand foran. Og så er det selvfølgelig drikkevand. Jeg troede til at starte med 3 måneder tilbage. Okay, det er en mærkesag, jeg kunne stå indenfor, men det gør vi alle sammen nu her. Så det står jeg ikke alene omkring, men det er jo ret skræmmende, når man tænker på, at 98% af vores marker rent faktisk bliver der sprøjtet gift på. Og det siver ned i grundvandet, og vi er en af de få lande i verden, der tager vores drikkevand direkte op fra grundvand. Så det skal vi forsvare og beskytte. Hej, jeg hedder Emil Moslund. Jeg sidder i Borgerrepræsentationen nu på det 5. påbegyndte år her efter nytår. Og tidligere ansat på Christiansborg, som er assistent for Martin Lidegaard, den nuværende formand for Radikale Venstre. Jeg stiller op for en grøn dagsorden. Jeg stiller op for en retfærdig dagsorden, hvor man ikke er betinget af, hvem man er, eller hvor man kommer fra, men hvad man gør. I Danmark er det sådan, at vi har 1,6% natur tilbage. Det er tal fra Verdensnaturfonden, det er tal fra statistik. 1,6% natur tilbage. Det er det laveste i hele Europa. Hvis man omlægger en del af landbruget, så kan man få meget mere natur. Hvis man brugte 2% af landbrugets arealer til at opsætte solceller på, så kunne vi blive 100% selvforsynende på bare den alene masse i hele landet. Det er så små tilføjelser, så små ændringer, der skal ske, for at vi får en 100% grøn omstilling af vores samfund. Men fortællingen er lige nu begyndt at være sådan, at det ikke er en nødvendighed, fordi at man skal tage hensyn til de enkelte borgers vilkår. Og ja, bevidst, det skal man. Man skal altid tage hensyn til de enkelte borgere. Men den enkelte borgers dagsorden må ikke diktere, hvordan fællesskabet udvikler sig. Man skal tage hensyn til den i fællesskabet, men de dikterer desværre ikke fællesskabet. Så min dagsorden, jeg står for, det er at få en grøn omstilling inden for 5 år. Det er det, som Radikale står på. Vi vil have et straks forbud mod sprøjtegift. Det er det, Radikale står for. Og så ønsker vi at sikre, at uagtet hvem du er, hvor du kommer fra, så har du en ret til at, lige så meget som jeg har en ret, til at være en del af samfundet, hvis du vil. Og det betyder også, at vi skal tale de gode sager op. Lige nu er der utrolig mange sager, vi vælger at tale op, men det er ikke de sager, der er positiv fortælling omkring integration eller nydanskere. Det er desværre de andre overskrifter, for de sælger bedre. Derfor er det vores og mit partis forbandede pligt at fortælle jer omkring alle de gode eksempler, der også findes derude. For ellers så får I kun overskrifterne og clickbaiten at vide, og det tjener ingen noget som helst. Derfor stiller jeg op til Folketinget. Og skal lige sige, at jeg vil så gå omkring klokken 1:15, for jeg har næste debat. Det rejser mig også op. Hej alle sammen, jeg hedder Leila Stokmar, og jeg stiller op til Folketinget for Enhedslisten her i København, og jeg sidder også allerede i Folketinget for Enhedslisten. Jeg kunne også liste en lang, og jeg er meget enig i mange af de mærkesager, der bliver fremhævet. Klima, retfærdig grøn omstilling, sprøjteforbud, rent drikkevand. Det er vi heldigvis rigtig mange, der er enige om. For mig betyder det også noget, hvordan man kæmper for de ting. Efter et valg, når kameraerne er slukket. Og jeg kan love jer, at med Enhedslisten, der får man et parti og en stemme også i Folketinget, der godt tør sætte foden ned over for hykleri, der kæmper mod diskrimination, mod ghettoloven, som jo lige er blevet erklæret som diskriminerende af den europæiske domstol, som vi forhåbentlig betyder, at der også kommer en dansk dom, der gør, at ghettoloven bliver formelt set erklæret ulovlig og diskriminerende. At vi sætter foden ned over for hykleri, når det kommer til, hvordan vi mener i dansk udenrigspolitik, at folkeretten skal håndhæves, at der ikke er særregler for Israel, når det kommer til kampen for eksempel et frit Palæstina, når jeg har brugt rigtig meget af mit liv på, jeg har boet i Palæstina af flere omgange. Så jeg tror egentlig sådan, fordi det bliver hurtigt sådan,
valgkamp, sådan hurtig overbudspolitik om alt det, man gerne vil gøre. Men jeg tror, for mig er jeg egentlig også tænkt over, sådan, hvad er det egentlig, der betyder noget? Det er også en måde, man arbejder på. Og der kan jeg godt love jer, at vi er ikke bange for at sætte foden ned, når vi siger hykleri, og vi er heller ikke bange for at sige tingene, når de er upopulære. Fordi det er vi helt sikre på holder på den lange bane. Også når det kommer til noget, for eksempel som boligskat, formueskat og andre ting. Så det var bare en indledning herfra. Jeg hedder Niels Peder Ravn, og jeg sidder i Københavns borgerrepræsentation for det konservative Folkeparti, og jeg gør det, som der står på min plakat. Jeg stiller op for Kongens København. Jeg skal lige tilføje, at jeg er københavner. Jeg er født og opvokset her i byen. Jeg er vokset op også med en enlig mor, som lærte mig, at hårdt arbejde det faktisk kan betale sig. Men jeg voksede op i 70'erne og 80'erne, hvor byen faktisk var fattig, hvor den gældende påklædning, det var en fugtig uldjakke, eller uldfrakke, så fordi man skulle jo simpelthen holde varmen der under oliekrisen i 70'erne. Jeg er træt af, at København bliver forsømt i den nationale politik. Jeg er træt af, at København altid forfordeles. Jeg vil simpelthen sikre, at ligesom man har en jysk motorvejsmafia, som sørger for, at der går motorveje alle mulige arbitrære steder hen i Jylland, så vil jeg have, at staten er med til at finansiere infrastruktur i København, altså også metroen. Og så vil jeg åbne boligmarkedet, fordi det er sådan, at København er i dag, i forhold til dengang jeg voksede op, der er København blevet en meget, meget rigere by. Og det er godt, for vi skal huske, at i og med, at vi er blevet rigere, så er der altså også flere penge til velfærd. Derfor er jeg ikke så interesseret i at tale om huslejelofter og alt muligt andet som venstrefløjen. Men jeg er interesseret i at åbne markedet op, og jeg er interesseret i, at man for eksempel vil kunne være i stand til, hvis man bor i en god almennyttig lejlighed, som man er glad for, at der skal blive mulighed for, at man kan købe sin egen lejlighed, og på den måde komme ind på boligmarkedet på en ordentlig og værdig måde. Så jeg går til valg på, at København skal styrkes på alle måder. Det er erhvervsmæssigt, det er kulturelt, og det handler selvfølgelig også om boligpolitik. Tak. Yes. Jamen, jeg hedder Claus Buch. Jeg stiller op for Venstre i Københavns Storkreds, hvor vi sidder her i dag. Det er jo Københavns Kommune, Frederiksberg Kommune, Tårnby Kommune og Dragør Kommune. Så det er en stor by. Jeg har for nylig siddet 4 år i Københavns Borgerrepræsentation for Venstre, hvor jeg har siddet i Sundhed- og Omsorgsudvalget, har siddet med alt inden for sundhedsområdet, ældreområdet, unge voksne i forhold til kultur og idræt, folkeoplysning, det vil sige klubber og foreninger i hele Københavns Kommune. Og jeg er selv idrætsmand, spiller stadigvæk selv lidt bold nede i KFL Boldklub nede ved Emdrup Idrætsanlæg. Det der nu er tid til. Jeg går til valg på 3 mærkesager. Der er jo masser af temaer, vi skal diskutere i dag og også de næste dage op til valgdagen. Et stærkt og velfungerende sundhedsvæsen, kortere ventetider, bedre patientforløb og større fokus på forebyggelse, fordi jeg netop har siddet med sundhed- og forebyggelsesområdet. Og når det så er sagt, så er det i forhold til den mentale sundhed, trivsel og sociale fællesskaber. Og det kan man blandt andet gøre gennem klubforeningsliv, idrætsliv, kultur, miljøer rundt omkring. Besøger jo også kulturhus, ligesom jeg selv, og i dag er vi i et beboerhus her i Møllerparken. Så går jeg også til valg på stærkere skoler og uddannelsesmuligheder, mere fokus på trivsel, læring og individuelle muligheder. Vi er jo lige kommet med den her tillidsskole fra mit parti, Venstre. Vi mener, at der er forskel på at komme og diktere, hvordan skolerne skal fungere, både i forhold til skolelærer og skoleleder. Vi vil hellere give slip, og det mener vi oprigtigt, når vi har talt med dem derude, både i forhold til København og omegn, men også landsdækkende, at de efterspørger den her tolærerordning, hvor der kommer en ekstra voksen ind i klasserne. Det kunne forhåbentlig give lidt ro i forhold til blandt andet også inklusion, men i det hele taget også i forhold til undervisning. Så den sidste del, der er en meget stor mærkesag for mig som gammel købmandssøn. Jeg har boet i København 3-24 år, kommer ind fra provinsen Roskilde. Man føler mig som københavner i dag. Jeg ved, hvordan byen fungerer. Har også siddet med nogle gode kollegaer her i borgerrepræsentationen. Flere job og mere vækst, gode rammer for erhvervsliv, iværksætteri og ansvarlig økonomi. Og hvorfor siger jeg det? Fordi beskæftigelse, det er jo med til at bidrage til samfundet. Og vi kan sagtens fokusere på vækst og velfærd, og samtidig også lave skattelettelser. Det har vi også lykkes i den seneste valgperiode i Københavns Kommune at gøre. Der er penge at gøre godt med. Det, der er afgørende, det er at bruge pengene de rigtige steder. Og der er masser af gode intentioner fra den anden fløj, men lad os nu få noget økonomi bag, i stedet for at dele helt ud til højre og venstre, uden at økonomien er på plads.
Og det er vigtigt for mig som venstrevalg, at økonomien er på plads, finansieringen, inden man går ud med nogle forslag. Tak for mig. Tak. Vi ved jo alle sammen, at København er en lokomotivmotor for hele landet. Hovedstaden vokser gevaldigt, og det vil den også gøre fremadrettet i mange årtier. Hvor tænker I, at der skal være plads til de mange? Og hvem skal have råd til at bo i hovedstaden? Når nu, vi skal nok få ordet, når nu at vi er ved at rive billige boliger ned, når nu EU-domstolen, generaladvokaten, meldte ud, at loven er direkte diskriminerende og stigmatiserende, men alligevel har politikerne valgt, at den proces skal fortsætte, indtil Østerlandsret har truffet beslutningen. Men hvor er rettidig omhu, som vi hører mange steder fra politikerne, til at stoppe op, så vi ikke skal rive flere almindelige billige boliger ned til almindelige borgere i København, både dem, der bor her nu, men også i fremtiden. 2 eksempler kort. 1 over for den grønne trekant, der er cirka 100 boliger, man gerne vil rive ned, og at give plads til udlejningsboliger. Udlejningsboliger, kan jeg lige kort sige, de 2 karrierer, der er solgt i Møllerparken, huslejen på 95 kvadratmeter koster 7.000 plus forbrug. Den samme bolig, efter at Kapitalfonden er overtaget, koster 19.000. Og så er der handicappede huse i Tingbjerg, som man er almene, som man også gerne vil rive ned, som også er billige boliger, og give plads til Kapitalfonden til at bygge dyre boliger. Hvor er rettidig omhu? Værsgo. Tak. Jamen altså, det er jo bare spændende at se, hvad udviklingen bliver lige nu, fordi at nu har domstolen i udlandet jo været klar på, at det vi har besluttet i Danmark er jo ulovligt. Og det er som udgangspunkt jo kun Enhedslisten, Alternativet og Radikale, der hele tiden har været imod det. Alle andre stemt for det, og indrettet samfundet efter, hvad man også kalder populært ghettoloven, som en farbar vej frem, fordi det var den bedste måde, hvor man undgik, men til gengæld så tilføjede man så parallelsystemer. Vi synes, at der, hvor man skal bruge pengene rigtigt, er de steder, hvor de gavner flest mulige borgere. Og lige nu så vil man prøve at lave en ny enklave i København, ligesom alle andre enklaver, hvor det er samme priser, hvor det er høje priser, hvor det er for de få og ikke for de mange. Vi bliver nødt til at se på, hvordan vi kan sikre, at København har den her ikke homogenitet, men heterogenitet, altså forskellighed i sine faser. Det må ikke blive den samme by over det hele, for det er der ikke nogen storby, der er tjent med. Se på London, se på Paris, se på Oslo, se på Berlin. Der er ikke nogen steder, der er ens, og vi skal ikke prøve at gøre det ens. Vi skal simpelthen prøve at udnytte de arealer, vi har bedre, og lige nu så har vi nogle billige boliger. Der er for helvede ikke noget galt med boligerne. Der er måske noget galt med, at vi har indrettet vores samfund af, at det er nogle grupper, der bor der, og andre grupper, der bor her. Det kan vi snakke om, men at nedrive områder for at bygge nye områder til højere priser, hvad formål tjener det? Så var det lige Niels Peter. Ja, tusind tak. Ja, jeg venter lige mellem jer, så du får forskellige synspunkter frem. Helt grundlæggende, så er det klart, at vi bliver nødt til at forholde os til, hvad ghettoloven kommer til at betyde i fremtiden. Jeg vil sige, at jeg står jo fuldstændig bag beslutningen om at indføre en ghettolov, for vi havde altså behov for, at der blev brudt op i nogle af de parallelsamfund, som vi havde blandt andet her i byen. Omvendt er det jo fuldstændig gakkelak at rive udmærkede billige boliger ned. Den er jeg fuldstændig med på, og det er jo også derfor, at vi i Det Konservative Folkeparti har været meget aktive, for eksempel i forbindelse med Bellahøjhusene her, som man har hørt om her på det seneste måske. Fordi selvfølgelig er det åndssvagt at rive billige boliger ned. Men vi bliver altså også nødt til at se på samtidig, hvordan vi sørger for at få brudt parallelt samfund op. Personligt har jeg det sådan, at jeg bryder mig vitterligt ikke om at tvangsflytte folk. Jeg synes, det er en uskik. Jeg synes, det hører en sovjetstat til at gøre den slags ting. Men jeg synes, vi bliver nødt til lige at forholde os afventende til, hvordan kommer den danske stat til at holde sig til denne her dom om ghettoloven. Markus? Jeg tror måske, det er vigtigt lige at starte med at sige, at den københavnske tilgang har været, at man vil undgå at rive så
man skal gerne rive så lidt ned som overhovedet muligt. Jeg ved godt, der bliver revet ned, men inden fortællingen bliver, at vi river rigtig meget ned i København, så skal vi være fokus på, at vi i højere grad har ønsket at bygge til. Det er jo også noget, det vi gør blandt andet her, men også ude i Tingbjerg. Altså, vi bygger mere til, end vi river ned, fordi så slipper man for at fjerne gode boliger, fjerne billige boliger. Nogle af dem bliver så i så fald ommærket. Men Københavns tilgang har altid været, at vi vil undgå at rive ned, fordi det synes vi sådan set er dumt. Det er nogle andre steder, man har gjort det i højere grad. Når det så kommer til, jamen, hvor skal man så bygge, så må jeg jo trække på min efterhånden mange års erfaring inden for Københavns Råd, og sige, så er vi jo i gang med at bygge Lynetteholm. Det tager lang tid, og det er der også meget diskussion om. Men det er jo sådan set noget, hvor man går i gang med at finde ud af, hvad gør vi af den overskudsjord, vi har, hvor er vi kan skabe plads til mere byggeri. Det kan man så gøre derude. Så behøver man ikke at rive andre bygninger ned for at bygge tættere eventuelt. Man kan begynde at bygge derude, og man kan også sørge for, at der er højklassisk kollektiv trafik, således at folk i mindre grad behøver at tage en bil. Når så kommer til ghetto-lovgivningen, eller hvad vi skal kalde den, så må vi jo, tænker jeg også, at man inden for kommunen stadig bliver nødt til at afvente til, at den danske stat, kan man sige, opper sig og reagerer på den dom, der er kommet nede fra, EU. Jeg forestiller mig ikke, at Københavns Kommune går ind og, kan man sige, går imod staten på et område, som staten sådan set dikterer på kommunerne. Men det må jo så komme på et eller andet tidspunkt, når det er, at staten beslutter, eller domstolen beslutter, hvad det er, der skal gøres. Du får lige til sidst, vi veksler lidt om synspunkterne. Så er det Claus. Ja, tak. Jamen, jeg vil også godt svare på det her i forhold til boligpolitikken og alle de udfordringer, der nu engang må være. Og jeg ser jo lidt anderledes på tingene, forstået på den måde, at min politiske tilgang, det er jo ikke at finde huller i osten, det er at finde løsninger. Så mit udgangspunkt også i den her dialog i dag, og debat og diskussion, det er, at vi kan påvirke dem, der sidder inde på Christiansborg, og forhåbentlig mig selv på et eller andet tidspunkt. Så vi netop kan få det her ud i perspektiv og sige, lad os nu kigge på de eksisterende bydele, der er, og de nye bydele, hvor vi bygger. Vi har jo set nogle eksempler på, at vi for år tilbage jo havde flere forskellige lokalplaner for et område. Lad os nu holde os til, sidder der en dygtig arkitekt ude for enden, men jeg har også selv uddannet inden for hvad kan man sige, boligområdet. Men det, der var mit udgangspunkt, det er sådan set at sige, hvad giver mening at bibeholde og fastholde. Jeg har selv siddet også med plejehjemsområdet, hvor vi har siddet og kigget på bygninger i forhold til noget, der skulle rives ned, ikke rives ned. Så jeg er også for fremtidens klimavenlige hovedstad, den grønne omstilling. Men der skal bare være ræson i tingene, for vi har også nogle bygninger, der er rigtig, rigtig gamle og nedslidte. Så kan det betale sig at renovere, eller skal de rives ned, og så er der noget midlertidig flytning, ophold imellem. Jeg har jo også et princip, der hedder mennesker før system, før regering. Så det er også mit grundprincip her i dag. Vi skal ikke rykke rundt på folk, medmindre det giver mening, at man selv vil. Og hvis du spørger byens befolkning her i København til slut, hvor de gerne vil bo, så vil de gerne bo der, hvor de bor nu. I forhold til eventuelt et lokalområde. Så det vil sige, at man kan heller ikke flytte rundt med unge, voksne, ældre mennesker, som man har lyst til. Og derfor har vi også udviklet og betaler et relativt stort beløb hver år i København for en kommuneplan, hvor vi netop spørger byens borgere, hvordan vi gerne bo, både i forhold til infrastruktur, boliger og alt. Og jeg synes, den er en god benchmark på, hvordan kan vi udvikle byen. Så det håber jeg tror på, forhåbentlig giver på det, men vi kan jo ikke løse det hele på en eller to valgperioder. Men jeg synes, at vi er i proces. Anna? Altså jeg synes, for at være ærlig, så er det sådan lidt mærkeligt at høre, og særligt Socialdemokratiet sige, at nu må staten op sig, og Københavns Kommune kan ikke gøre noget. Vi sidder jo som kandidater til Folketinget, og Socialdemokratiet repræsenterer jo et parti, der i hvert fald i 2 perioder har haft statsministerposten, og når der kommer en dom fra EU-domstolen, der siger, at der taler om diskrimination, så er det jo, altså et er det ufatteligt, når man overhovedet lavet den lovgivning, og den rammer jo ikke kun etnisk skævt, den rammer også socialt skævt. At man ikke tager bestik af den dom, og selvfølgelig retter ind, at man så igen sylter og sætter sig på hænderne og venter på endnu en afgørelse. Det synes jeg er altså en skamplet på dansk boligpolitik og meget mere. Jeg synes, altså et grundlæggende problem, når vi taler om boligmarkedet i København, det er jo, at i sidste år, der steg en ejerbolig med ca. 23% i København. Det betød, at man som boligejer i gennemsnit ved at bare ligge hjemme i sin seng for eksempel, kunne tjene 2500 kroner i døgnet. Det er konsekvensen af, at man har overladt boligmarkedet til det frie marked, at man har lavet en konstruktion med det, der hedder By og Havn, hvor man i årevis har tilladt, at spekulanter, kapitalfonde, pensionskasser har kunne opkøbe ejendom fra kommunen og bygget
stinkende dyre udlejningsboliger, som bare er vækstet og vækstet i husleje, som har gjort, at kun de allerrigeste med de allerstørste indkomster har kunnet bo der. Det er en politik, man har ført med totalt åbne øjne for at finansiere Københavns øvrige byudvikling, fordi at staten på en eller anden måde har trukket sig fra at være med til at finansiere udvikling af København, hvorimod man glædeligt giver penge til andre landsdele. Så vi kommer ikke boligboblen og den uretfærdighed, der grundlæggende er forbundet med, at man tjener flere penge på at eje bolig, end man gør på at gå på arbejde til livs, hvis vi ikke får bristet den boble, og vi får skabt en regulering af boligmarkedet. Det er ikke nok. Vi skal også bygge mere. Det er ikke bare bygge nok. Fordi selvom vi bygger 5.000 ejerboliger i morgen, så er der så mange, der gerne vil bo i København, der har ressourcer også udefra, at priserne ikke vil falde. Vi bliver nødt til at bygge almen. Vi så gerne, at man havde 50% almen i lokalplanen. Og vi bliver også nødt til på de her stinkende dyre spekulantboliger at have et huslejeloft. Fordi det har faktisk ikke efter 91 været muligt med lovgivningen på Christiansborg at kunne regulere lejen. Så der har ikke været noget øvre loft for, hvor højt boligspekulanter og dem, der bygger de her investeringsejendomme, at de har kunnet sætte lejen. Så der vil vi gerne fra Enhedslistens side have et huslejeloft, og så synes vi også, at det er på tide, at folk, der tjener over 1 million på at sælge deres bolig, at de betaler en smule skat af de penge. Nu er der rigtig mange, og forsamlingen, som også har markeret, så det med jer, der ikke har fået ord, I får det lige lidt senere, så kan det være, at I også skal svare på, hvad der bliver spurgt om. Men prøv at svare lidt kort, så vi får flere spørgsmål ind. Der var en der bagved. Jeg har faktisk et spørgsmål, når det handler om boliger. Og jeg vil gerne spørge, hvordan kan det være... Må de have brugt den her? Jeg har et spørgsmål omkring boliger, og jeg vil gerne spørge, hvordan kan det være, at staten har godkendt selv af vores 2 gård, og gård 2 og gård 3. Og den er blevet renoveret, og så deres pris er dobbelt så højt som vores, altså leje. Og jeg vil gerne lave en lille kommentar, fordi det er Enerap, der har købt den, og vi ved alle sammen, hvem er medejer i Enerap. Og så jeg tror, det er bare sådan en politisk vennetjeneste i mine øjne. Det er bare en lille kommentar. Så derfor min spørgsmål, det går ud på, har I overvejet, når vi vinder vores sag, hvad vil der gå og ske med de beboere, fordi vi har stadigvæk rettighed til at komme tilbage til vores lejlighed, og de har alle beboerne i Mjølnerparken ønsket, at vi får vores lejlighed tilbage. Så vi gider ikke have noget erstatning, vi vil gerne have vores lejligheder tilbage. Så mit spørgsmål det går ud på, hvad har I tænkt jer at gøre nu, når I kommer en gang ind? Hvordan I vil beskytte vores rettigheder, når vi vinder vores sag imod staten? Tak. Så var det her. Ja, jeg synes, det var et godt spørgsmål, om folk kom tilbage til sin lejlighed. Og jeg får Bellerød, og vi har stået i en situation, hvor vi skulle smides ud for, jeg skal nok gøre det kort af, som jeg lover, for det er jeres møde for 3 år siden. Og det var Enhedslisten, der var med i det, sammen med boligorganisationerne. 6 huse skulle smides ud, fordi der var et eller andet galt, vi ikke har måttet måle. Det blev en lang sag, og det var Socialdemokraterne, og Markus og Lars Weiss, der hjalp os dengang, så folk ikke blev smidt ud. Ikke? Og så er vi sidenhen blevet smidt ud på mærkelige ting, hvor der ikke er målinger. Og der vil jeg sige, der har det været de konservative og Socialdemokraterne, der har hjulpet os for at få nogle målinger og få ret tid et eller andet. Og det, jeg har op med godt spørge dig om for Enhedslisten, jeg kender jer i praksis, jeg kendte jer ikke før. Jeg har altid været positiv over for jer, men at lære Enhedslisten at kende igennem det her forløb har været ganske skrækkeligt. Vi har ikke kunnet få foretræde for udvalget, fordi vi ikke var på dagsordenen. Ja. Vi har ikke kunnet få foretræde for udvalget, fordi vi ikke var på dagsordenen. Vi er smidt ud. Jeg er smidt ud af en lejlighed, vi har boet i årtier, på baggrund af, at vi har været under eventuelt og forskellige ting. Vi har ikke kunnet få indsigt, selvom det almennyttige boligselskabernes regnskaber, hvor de har brugt 250 milliarder af beboernes penge, og vi kan ikke få bilag, og kommunen og dit parti har givet medhold i, det må de gerne. Vi behøver ikke få, selvom vi har ret til alle den sektor. Og derfor så har jeg en ret dårlig erfaring med jer, når I kommer til magten, ikke?
Det må jeg sige, og det er sgu meget alvorligt, for vi er 169 mennesker, der vippet ud, som nogen har boet der siden 58. Det er en katastrofe, det der sker. Og jeg ved godt, han vil af med mig. Og så vil jeg sige med hensyn til Enhedslisten, ikke, at jeg har meget svært ved at forstå det, du snakker om med hykleri, og jeg går imod boligspekulation og pengespekulation. Når man ser på jeres parti, jeg har lige slået jer op, så er sådan en som Pelle Dragsted, han har taget 6 millioner ud af sin bolig i fast ejendom og købt friværdi og købt bolig. Jamen, du skal ikke ryste på hovedet. Det er noget helt andet. Ja, det er ikke det, vi snakker om for her. det er det, Enhedslisten gør. Og der er mange af jer, der kan se, at Pernille Skipper og alle mulige har gjort det, og Johanne, og de har tjent millioner. Og så hører man alt jeres snak om boligspekulation. De penge skal jo hentes et sted. Altså de penge, som man får ud i friværdi, det er jo ikke også andre mennesker, der bare må man kunne tale om deres penge. Det er også jer, der er med i det. Godt. Tak. Må jeg lige svare på det? For det var Lidt øjeblik. Goddag, jeg hedder Jørgen Brun. Jeg har en menneskealder og formand for en lille andelsboligforening. Der er et helt andet tema, jeg synes, vi glemmer i boligpolitikken. Det er de gode boliger, byen mister. Det er ikke kun på grund af nedrivning, det er også på grund af nedlægning af især små andelsboliger. Det er sket utallige steder. Det er adskillige tusind gode boliger, rigtig gode begynderboliger, også boliger for seniorer, der er forsvundet på den måde. Man kunne, det vil jeg gerne have jer til at overveje, lave en eller anden form for moratorium for det, sådan at og også at tidligere nedlagte boliger, som er blevet sammenlagt til større boliger, det er jo ikke nødvendigvis børnefamilier, der får dem, det er dem, der har kassen bedst i orden. Når sådan en, den bliver næste gang bliver handlet, og så skal genudstykning overvejes som en mulighed. Altså faldstammer og stigestrenge eksisterer jo stadig, men det er noget, som skal laves på lovgivningsniveau. Ude i de små foreninger, der har vi ikke nogen mulighed for at kæmpe mod. Der er det pengene, der tæller. Selvom man har lige så mange ventelistesystemer, som man kan have. Jeg synes, de skal overveje den del, for det er et rimelig stort problem i Danmark. Jeg tror, der er adskillige flere boliger, der forsvinder på den måde, end det gør i en såkaldt ghetto-lov. Tak. Jeg synes, du skal... Fordi der kommer nogle... Altså lad mig starte med det sidste. Altså jeg tænker ikke, at der er særlig mange politikere, der mener, at man som privatperson, som man jo også har ret til at være som politiker, skal gøre noget, der går ud over loven. Det er klart, altså jeg har ligesom at vi, hvis vi ønsker en højere skat, så skal vi jo heller ikke betale mere skat, før den skattepolitik er indført. Det vil jo skabe et kaotisk system, hvis alle politikere skulle håndhæve deres politik, som om det var gældende lovgivning. Og hvis, når du har studeret så grundigt, hvad forholdene er, så kan du jo måske læse dig til, at Pelle Dragsteds bolig er et kollektiv med en fond, hvor han ikke kan trække overskud ud. Men jeg er med på, at konceptet er med op og have sin private sag mod Enhedslisten. Det er bare for at rette nogle faktuelle ting. Jeg tror ikke, der er nogen, der principielt set mener, at man som politiker skal betale mere i skat, end lovgivningen siger, uagtet at man gerne vil ændre den lovgivning. I forhold til den konkrete sag om Bellahøj, jeg sidder jo ikke i kommunen, og jeg kender jo ikke den dialog, jeg har haft om at få foretrædet andre ting. Jeg kender sagen i forhold til spørgsmålet omkring, altså hvis det er i forhold til det nedrivningstruede, i forhold til Bellahøj, af de dilemmaer, der har været der, og det er jo som miljø- og teknikborgmester er ansvaret, at man reagerer, hvis noget er nedrivningstruet i forhold til at sørge for, at man går med livrem og seler, og det er jo prisen for også at være borgmester, at træffe nogle svære beslutninger. Men jeg sidder jo ikke i kommunen. Altså, jeg ved jo ikke, hvad der har været i forhold til på foretræde, i hvilket udvalg og andre ting. Det er jo noget, jeg ikke, altså det er ligesom uden for min. Men at lave man sådan bredere angreb på Enhedslistens cykleri, det synes jeg måske er lige under lavmålet i forhold til at angribe enkelte politikers private forhold. Fordi det mener jeg ikke hører politik til som sådan, så længe man overholder lovgivningen. Yes. Vi spiller. Ja, lige indledningsvis vil jeg sige, at jeg er meget glad for at være borgerlig, for så har jeg ikke så høje idealer på andre menneskers vegne. Når det er sagt, så har jeg jo lidt forstand på kommunen. Jeg vil godt lige sige noget, også til det, som Leila har sagt. Prøv at høre, det er jo ikke en løsning på de stigende boligpriser at bygge flere almennyttige boliger. For det første skal vi huske, at en nyopført almennyttig bolig er jo ikke billig. Det koster det samme stort set at opføre en almennyttig bolig, som det gør at opføre en hvilken som helst anden slags bolig. Vi ved, at det, som danskerne vil have, og ikke mindst københavnerne vil have, det er ejerboliger. Der er kun 20% af boligmassen i København er ejerboliger. Det vi skal have, det er flere ejerboliger. Det kan være, at der er noget af den private
private udlejning, der skal omdannes til ejerbolig. Der er, som jeg har foreslået tidligere her i dag, det kan være, at noget af den almennyttige sektor skal omdannes til ejerbolig, som så igen kan, hvor man så kan bruge de penge, man får ind til det, til at investere i flere almennyttige boliger. Men det, vi skal huske, det er, at københavnerne og danskerne som sådan, 70% ønsker at eje deres egen bolig, om det er som ejerbolig eller andelsbolig, det er sådan set lige meget. Danskerne vil ikke have almennyttig boligbyggeri, sådan er det. Og det nytter selvfølgelig ikke noget. Man kan jo ikke sænke priserne ved at bygge flere boliger, som så altså er tilsyneladende billigere at bo i, men som så ikke imødekommer det krav eller den efterspørgsel, der er på ejerboliger. Det er ejerboliger, vi har behov for. Sådan er det. Jeg tror, vi har brug for alle slags boliger til alle slags borgere. I de almene boligselskaber, hvis der er nogen, der skal skrive sig op i dag, så er der 20-30 års venteliste, skal vi bare være opmærksom på. Værsgo. Tak, så kan jeg også få lov at sige lidt. Jeg har egentlig lyst til at svare først på dig, Niels Peder. Altså, da jeg var barn, der drømte jeg også om at spille for Real Madrid og blive kærester med Rihanna. En ejerbolig på Østerbro koster, den billigste ejerbolig på Østerbro koster 4 millioner kroner. Det er, altså, der er lidt langt fra drøm til virkelighed. Jo, men det er jo ikke mennesker, der derfor, har boet centralt i København. må jeg ikke lige have lov til at tale på? En gang her. Det er første gang, jeg har ordet. Så jeg kan virkelig godt lide din kommentar og spørgsmål. Fordi jeg savner virkelig, at andelsboligmarkedet overhovedet er blevet nævnt i den her debat. Altså det er mig og mine kammerater, hvis vi ikke bare drømmer om, men har en ambition om på et eller andet tidspunkt at rykke ind i, det er at få fat i en andelsbolig. Fordi almenboligmarkedet, det er nemlig også, altså jeg har været skrevet op, siden jeg var 15, ikke? Det er ikke fordi, jeg er kommet meget tættere på at få fat i en almenbolig. Så andelsboligmarkedet, det er der, hvor der sådan, trods alt er en eller anden form for realisme i at få en chance. Og antallet af andelsboliger, som du nævner, ikke? Det er jo faldet på år. Det falder konstant. Så jeg savner lidt, at der er en strategi for, hvordan får vi ikke bare stoppet ligesom blødningen, men også, hvordan får vi skabt flere andelsboligforeninger? Hvordan overbeviser vi folk om, og specielt lejere i private udlejningsboliger, hvordan hjælper vi dem med at skabe andelsboligforeninger i deres lejemål? For jeg er sådan set fuldstændig enig. Og jeg sådan, i forhold til hele parallelsamfundsproblematikken, jeg savner egentlig et Christiansborg, der er mere opmærksom på nogle af de parallelsamfund, som er ved at opstå alle mulige andre steder. Jeg bor i Valby Maskinfabrik, som er sådan en nybygget område, hvor altså, huslejen er jo over 10.000 alle vegne. Altså, det vil jeg da kalde for et parallelsamfund, hvor der kun er råd til dem, der har, eller hvor der kun er mulighed for at bo der, hvis man har råd til det, eller hvis man er ekspat, der er tvunget til at flytte derud. Jeg har været ude og banke døre i de områder, ikke? Altså, det er jo folk, der er altså, ledere i kommunen og sådan noget, som er ved at blive priced out af deres lejligheder. Det synes jeg er skørt. Der gad jeg godt lave en parallel samfundspakke, hvor vi for eksempel lader kommunen bruge sin enorme formue, som de har i dag, over 20 milliarder kroner, på at opkøbe nogle af de boliger og udleje dem billigt kommunalt. Så jeg savner egentlig sådan, altså, jeg savner et helhedsblik på, der også tager sådan, som ikke bare handler om, hvad er løsningen på boligkrisen, bygge noget mere, men som også er lidt mere realistisk, få gang i andelsboligmarkedet, få gang i noget kommunal udlejning og få de der kapitalfonde ud af byen. Og det er noget, I skal gøre. Ja. Emil? Ja, tak. Helt ærligt. Nu er det her et folketingsvalg. Det vil sige, at vi har mulighed for at tænke lidt større tanker og lidt nyere tanker end blot at bygge nyt og at bygge forskellige almenboliger. Ja, for vi skal da bygge almenboliger, vi skal da også bygge ejerboliger. Det ene skal vi ikke udelukke det andet. Det, som er udfordringen, særligt i København, det er, at man har ikke råd til at komme ind på noget af det. Almenboliger, fordi der ikke er nok, og så skal man vente 30 år at komme ind. Bygger vi nogen, holder vi stadigvæk måske en 30 års ventekø ned til 25. Hvad hjælper det nogen? En ejerbolig, de koster. Hvad kan vi gøre for at komme ind på det ejermarked? Det kan vi gøre ved at tænke nyt. Og en af de forslag, som ligger på bordet, det er, at når man har et førstegangskøb, altså når man første gang vælger at købe en bolig, så har man som udgangspunkt allerede været på arbejdsmarkedet nogle enkelte år. Der er man mulighed for at spare op i en pension. Den pension er noget, man selv ejer. Men lige nu er det sådan, at hvis man trækker sin pension ud, så skal man betale 60% i skat. Hvorfor er det, at man ikke kan tænke sig til, at når vi argumenterer for, at aktier er en god investering for vores pension, som de forvalter for os, men vi er alle sammen også enige om, at boliger er en god investering for os alle sammen. Hvad er argumentet så for, at når man har et førstegangskøb, at man overfører de midler, man har for sin pension, over til førstegangsboligkøbet? Sådan, så man kan lægge den sikkerhed over for banken, for de penge er jo dine. Det er jo dine penge. At tage de midler og lægge som en sikkerhed over for banken til, at du kan låne, hvad det koster at få lov til at købe en bolig.
Det vil være en mulighed for os alle sammen. Fordi alle sammen, bare efter 3 eller 4 år på arbejdsmarkedet, har vi minimum 100.000 kroner, uagtet hvad for en branche du er i. Og hvis du er en akademiker, så har du 300.000 efter 3 år. De penge er lige så godt sat af til, at du investerer i den bolig, og så kommer du ind på det marked. Og det er det mest uligskabende, vi har i vores samfund, det er boligerne. Godt. Claus? Ja, tak. Jeg skal gøre det kort. Der er jo mange, der gerne vil... Der er altså 2, der ikke har fået ordet meget længe, så vi skal holde det kort. Ja, men det skal jeg gøre, selvfølgelig. Og vi er jo selvfølgelig også i Venstre, Danmarks Liberale Parti, er også kommet med et boligudspil, og det er fuldstændig korrekt, som min politiske kollega ved siden af siger, at over 70%, de vil selvfølgelig gerne eje deres bolig, hvis det er muligt. Ja, roligt. Ja, Claus. Er det okay, at jeg snakker videre? Ja. Eller? Værsgo. Godt, tak, for jeg afbryder heller ikke. Tak. Det jeg vil sige med det er, eksempelvis her for nylig har vi lige sat spadestik ude ved Ingenhav Brygge nu, hvor der bliver bygget 1000 boliger. 30% almen, 70% forhåbentlig ejerboliger. Der er også ejerboliger nede på Bispevej, der koster lige så meget som ejerboliger på Østerbro. Vi skal bygge noget mere, selvfølgelig skal vi det. Og eksempel det er jo, og det har også været ude og tale om. Det jeg bare vil sige med det er, at for mig handler det sådan set om at lytte til, hvad efterspørgselen er på. Og i forhold til det, der bliver nævnt for herren herovre omkring andelsbolig, så har kommunen jo været inde faktisk at lave nogle projekter, hvor vi netop har taget fat i lejeboliger og konverteret det til andelsboliger. Så det, der bliver diskuteret nu på Københavns Rådhus, og det kan jeg tale med om, fordi jeg ved, hvad der foregår, ligesom mine kollegaer her, der har siddet i borgerorganisationer og stadigvæk gør det. Det er, vi er nødt til at finde ud af, er det en kommunal opgave, eller er det staten? Staten giver bloktilskud, det vil sige, at de giver statsstøtte, og så skal de trække følehornene til sig, og så får vi nogle midler i kommunen, ud over den gode økonomi, vi har i forvejen. Men det nytter ikke noget, den anden fløj hele tiden konstant kommenterer på, lige så snart de ser, at der er en check, mulighed for at udbetale nogle penge, så kører de fuldstændig gribmodellen, og så skal de have fat i alle pengene. Der er masser af projekter, ud over boligpolitikken, vi skal have løst her i Københavns Kommune, men selvfølgelig skal vi også have løst boligsituationen. Og det er også en proces. Vi skal bare finde ud af, hvad skal kommunen tage sig af, hvad skal de almindelige boligselskaber tage sig af. Når vi bygger plejehjemsbyggerier, jamen så frigiver vi jo projektet til almindelige boligselskaber. Tak. Ja, jeg tror faktisk, jeg vil prøve at starte et andet sted. Når vi kigger tilbage på ghetto-loven, så føler jeg også, at det ligesom har været en dække for, hvad det i virkeligheden handler om. De kaldte det for parallelsamfund. Det var det, vi skulle til livs med. Men i bund og grund så virker det som om, at der har været ligget en bagtanke, der hedder, at der er nogle kapitalfonde, der skal ind. Der er nogle boligspekulanter, der skal ind. Fordi vi kan jo se, at hvad der er sket, når man har revet de her bygninger ned. Priserne er fløjet op. Det er jo ikke noget, der kom ud i det blå luft. Det må der have været planlagt på forhånd. Og så er det jo helt hul i hovedet, når vi snakker hele tiden om, at vi mangler almene boliger. Men samtidig så river vi boligerne ned lige her. Det giver jo ingen mening. I Alternativet, der har vi et princip, når det kommer til nedrivning af boliger. Det hedder bevar eller forklar. Og vi har ikke fået nogen forklaringer på de boliger, der skulle rives ned. Og hvis problemet var parallelsamfund, som vi skulle til livs, så gøres det på den bedste måde at komme det til livs. Det er gennem forebyggelse. Det er ved at investere i området. Det er ved at investere i mennesker. Det er ved at investere i skoler. Det er ved at investere i vores unge mennesker. Det er ved at investere på arbejdspladser. Fordi i sådan nogle områder som Mølnerparken for eksempel, der bor alle typer mennesker. Problemet er, når vi stempler dem som parallelsamfund, så stigmatiserer vi. Der er børn derude, der rent faktisk bliver påvirket, når de går i skole, og de får at vide, at de bor i et ghettoområde. Jeg vil faktisk gerne komme med et meget unikt eksempel fra en af mine kammerater, som er direktør i en virksomhed. Da han skulle søge job et andet sted gennem et rekrutteringsbureau, og han så nåede hele vejen til finalerunden, men ikke fik jobbet, der var han ude og få en kop kaffe med det her rekrutteringsbureau, den her konsulent, for at høre, hvad var det, han manglede af kvaliteter. Han sagde, at det var et fint samtale, men han kunne stadig ikke forstå, hvad det skyldes. Og så svarede hun, de ville meget hellere have en direktør, der bor i Charlottenlund, end en, der bor i Mølnerparken. Det er, hvad ghetto-loven har gjort mod mennesker her. Så hvis vi vil bevare de her priser, og hvis vi vil sørge for, at priserne ikke stiger derudad, så bliver vi nødt til, så er jeg bare nødt til at sige, i Alternativet, det er stop ghetto-loven.
træk dem tilbage. Lad os bevare de bygninger, som vi stadig har, før det er for sent. Det har ikke svaret på min spørgsmål. Rolig, det kommer. Jeg vil godt prøve at svare på det, hvis jeg husker spørgsmålet rigtigt, om vi kommer til at love, at du kan få lov til at flytte tilbage i din egen bolig. Det tror jeg ikke, vi kan love dig. Jeg har svært ved at se, at vi skulle sidde her helt ærligt og skulle sige, ja, du får lov til at flytte tilbage i din bolig, hvis der bor nogle andre. Det vil være ulærligt. Men jeg har både før dem. Ja, men jeg tror ikke, altså, jeg forstår godt din vrede over, at det er smidt ud. Jeg har ikke været... Okay, okay, fint, jeg skal nok lade være i uro. Så prøv at sige, du kommer ikke til at flytte tilbage, fordi man kommer ikke til at smide de andre ud. Sådan er det, desværre. Jeg tror, man kommer til at tilbyde en kompensation, så fremt at man bliver ved med at tabe de her sager. Og så må man jo så tage den derfra. Jeg tror ikke, der er nogen her, der helt ærligt kan komme og sige, at du får lov til at flytte tilbage, hvor end du gerne vil i din lejlighed. Fordi der bor nogle andre lige nu, og det kommer man ikke til at smide ud. Og det er jeg ked af at sige. Det er rigtig godt, at der er en her, Pernille, der svarer på det spørgsmål, som hun spurgte om. Men vi er vel et retssamfund, og vi er vel et demokrati, som vi bilder os ind. Så må jeg lige sige her, at der var anlagt en retssag i forhold til staten, og det var efterfølgende med åbne øjne, at man lavede en salgsaftale, som bliver godkendt af boligorganisationen, Københavns Kommune og den danske stat. Det var efter, at der var anlagt en retssag. Så man har ikke vist respekt for retssamfundet. Og alle dem, som man så har flyttet ind, de var også vidne om, at der var en retssag. Den 13. februar 2025 kom generaladvokaten med en klar udmelding om, at loven er direkte diskriminerende og stigmatiserende. Der var kun ud af 2 karrierer, der var der kun 1, der var overleveret til Kapitalfonden. Så sætter man ekstra arbejder på, for at gøre den færdig, for at overlevere, inden EU-domstolen kommer med sin endelige udmelding. Så vær lige opmærksom på, hvis vi skal have respekt for demokratiet og retssamfundet, så er det politikerne, der skal gå forrest. Ungdoms Fællesråd har lige lavet en undersøgelse blandt deres mange medlemmer. Den siger, at 11% af de unge ved ikke eller vil ikke stemme. 11%, I kan selv læse undersøgelsen, ved ikke og vil ikke stemme. Mon der også her er en afstand imellem, at man tror på, at politikerne vil borgerne det rigtige, eller om man tror på, at politikerne har respekt for retssamfundet og demokratiet, og vil en det bedste. Jeg tror bare, det er meget vigtigt, at vi er opmærksom på, boligorganisationen, Københavns Kommune, staten har godkendt at smide folk ud og sælge de boliger til nogle andre, velvidende, at der er anlagt en retssag. Og så må jeg sige, FN sendte et brev til den danske statsminister Mette Frederiksen, sæt salget af boligerne i Møllerparken på pause, indtil domstolen har afgjort, hvorvidt det overhovedet er lovligt. Det har man valgt at se stort på. Så man bærer et medansvar i det her. Hvis alle andre borgere skal respektere love og regler og retssamfund og også vores demokrati, så gælder det også politikerne på Christiansborg. Så det må I meget gerne tage og tænke lidt over. Og der er altså nogen, der gerne vil spørge en masse her. Du havde... Ja. Og så er det dig, Jesper, bagefter. Jeg hedder Usman. Jeg er her privat, men jeg sidder også i Boligforeningen AKB's organisationsbestyrelse. Og bare for at korrigere noget i forhold til det med almene boliger, der er rift om dem, det er derfor, der er ventelister. Der er behov for dem, men det er blevet syltet af kortsigtede planer, som jer politikere I har, når I kun har 4 år ad gangen at kigge frem i. Fordi det der er, det er, hvis man bygger billige, betalbare boliger, hvis man vil det, så skal man tænke 30 år frem.
For selvfølgelig er de dyre, man kan ikke trylle. Materialerne er dyre, priserne er dyre nu. Men de boliger, der bliver bygget i Sydhavn for eksempel, som var dyre, da det var dengang, som er almene i dag og er billige i dag, de er blevet billigere, fordi man har investeret, man har turde tænke længere end sin egen næsetip. Det vil jeg bare lige sige. Så det der med, at man tænker på, hvad folk gerne vil have. Jeg vil gerne lige tale om det. Fordi lige nu, der er der også i det borgerlige Danmark, at der blev lavet undersøgelser, der hedder, at der er flere danskere, der ønsker, at muslimer ud af landet end ind i landet. Ikke? Vil I også give dem det? Parallelsamfundsplanerne, altså det som Lars Løkke lavede i det borgerlige Danmark, det kom jo fra et ønske om, at, jamen, eller en sandhed om, jamen, hvis vi bare fjerner alle dem der, som man gerne vil have ud, så får vi jo ro på, så har vi ikke parallelsamfund mere, men selvfølgelig handlede det også om boligerne. Selvfølgelig handlede det om at få investeringsfonde ind. Men det der er problemet, det er, at jeres sandhed, den holder jo ikke i længden. Ikke? Fordi det giver jo et dårligt billede, når det er, man kigger på statistikkerne. Jeg forsvarer ikke dem, der er kriminelle, de skal i fængsel, men når man kigger på statistikkerne, de kriminelle, hvem er det? Det er mænd. Jeg tænker Epstein, okay? Hvad er det for en? Nå, men, hallo, jamen det er sgu da rigtigt. Altså, og hvem er det, der er kriminelle? De få kriminelle, der er, fint nok. Men hvad med alle de andre? Hvad med statistikkerne for, hvem der består uddannelser? Hvad med statistikkerne for arbejdsmarkedet? Hvem er på arbejdsmarkedet lige nu? Der er eddermame mange mennesker, der er i job. Arbejdsløsheden er meget lav. Så jeg har det problem, I opfinder, og bliver ved med at opfinde, det er jo ikke løsning. Hvordan vil I håndtere det? Hvordan vil I håndtere det? Jesper? Ja, tak. Jesper, jeg har boet her på Nørrebro i mange år, men bor i en andelsbolig. Men jeg har lige et par spørgsmål, og så to ting. Men lige til dig, Claus. Ja. Hvordan forklarer du egentlig, at København er blevet den mest veldrevne kommune i landet med den laveste kommuneskat, når den er så stærkt domineret af røde partier? Det kunne være sjovt, når du nu står som ligesom og svinger dig i gardinerne og siger, at vi bare som røde sender pengene ud alle vejen. Hvordan forklarer du København? Det kunne være lidt sjovt at høre. Så vil jeg spørge... By og Havn og kommunen beslutter jo nu at bygge 40% almene boliger i Nordhavn i det næste store område, hvor man bygger ud. Er I alle enige om at støtte de her 40%? Og måske lige til Niels Peter der, en almen bolig er måske næsten lige så dyr at bygge som en privat udlejningsbolig. Det der sker bagefter er jo bare, at det er markedet, der bestemmer, og derfor så bliver den private udlejningsbolig mindst 5.000 kroner dyrere om måneden for en 100 kvadratmeter lejlighed her i byen. Og det må du jo også så sige, så derfor så er det jo meget billigere at kunne bygge noget, der bliver 5.000 kroner billigere. Alt andet lige, at det så ikke er billigt nok, det kan vi så blive enige om. En sidste ting, jeg vil spørge om er, støtter I det nye initiativ, København har taget om at hjælpe beboere, der vil overtage på andelsbasis, hjælpe, hvis de ikke kan blive godkendt, og ikke når op på de 50%, så går kommunen ind og køber, og dermed undgår man, at Blackstone eller Kæreby, eller hvad de nu hedder, overtager på spekulativ basis, og så får man altså nogle andelsboliger, men de er trods alt meget billigere, en tredjedel af, hvad en privat ejerlejlighed koster. Tak. Så du får de ordet først, men jeg vil rigtig gerne have, at du både svarer til Uffe og til Jesper. Det gør jeg gerne. Ja. Første spørgsmål dernede. Glimrende spørgsmål. Tusind tak for det. Fordi statistikkerne lyver jo ikke. Og lige nu har det sådan, at 1,8% af alle mænd fra 30 år og nedad har begået kriminalitet. Af danskere. 3,6% af alle ikke-danskere har begået kriminalitet fra 30 år og ned. Hvis jeg tjener 100 kroner, og lige pludselig tjener 200 kroner, så har jeg fået en stigning på 100%, men jeg er ikke blevet rig. Sammen her. Det her, det er dobbelt så mange mennesker i forhold til ikke-danskere. Men det er sgu ikke særlig mange i forhold til den samlede statistik. Og når man har Socialdemokratiet, som opfinder hvad var det, de kaldte det, den fjerde bølge af anerkendelse, eller erkendelse, den fjerde erkendelse, hvor de siger, uagtet hvor velintegreret du er, uagtet hvor lang tid du har boet her i det her land, uagtet hvilket job du holder i vores samfund, så har vi stadigvæk ret til at mistænke dig. Vi har stadigvæk ret til at sige, at du muligvis inderst inde egentlig ikke er dansker. Fordi hvordan fanden kan man modbevise det? Så kan de altid sige sådan noget. De kan altid finde på noget. Det er umuligt at modbevise noget om, at du er måske inderst inde, fordi alle
kan jo bare sige sådan noget, uden at have det belæg for det. Svaret på de spørgsmål. 3 spørgsmål. 1. Nordhavn 40%. Ja, det støtter vi som helhed i forhold til, hvor mange almene boliger og hvor mange ejerboliger for i København. Ja, det er aftalen indgået med By og Havn. Vi vil gerne lave By og Havn om, så vi har mere ejerskab over By og Havn, så det ikke er By og Havn, der dikterer retningen for byen. Det er et radikalt forslag. 2. Du spørger om vi er enige i, at vi skal gå ind og betale for at købe nogle boliger, sådan at man har mulighed for at bo der, hvis man er ejer, så vi kan få flere folk ind på boligmarkedet, uden at vi ikke har råd til det. Andelsboliger, undskyld. Nej, det gør vi ikke. Vi støtter ikke at gå ind og købe boliger, fordi hvis vi køber ejerboliger, så gør vi resten af boligmassen dyr. Det, der er tilbage, det er dyre, fordi så er der udbud efterspørgsel, som ikke matcher. Og når der er færre efterspørgsel, bliver priserne større, mere værd, eller bliver dyrere. Og så har jeg glemt det 3. spørgsmål. Jeg er ikke sikker på, at du svarer på det. Når beboerne vil købe, men ikke kan op på 50%, vil kommunen så gå ind, og det er det, de gør allerede i dag. Og det gør ikke noget dyrere, så det er ikke, du er ikke helt inde i den. Nej, det var ikke det. Jeg vil så gå nu. Det var fantastisk at snakke med jer alle sammen. Mit navn er Emil Moslund, stem på mig. Claus, der er også spørgsmål direkte til dig. Ja, og det var, om jeg ruller gardinerne op eller ned, eller jeg lader dem være. Og man kan sige, at jeg svarer jo seriøst på spørgsmål, fordi som er yderst relevant for herren, der sidder der. Det er jo også det, vi sidder for, netop for at svare på spørgsmålet. Ja, jeg er for, at vi fortsætter den linje, vi har lagt i kommunen, i forhold til det her med, hvordan kan vi konvertere bolig til nye og andre boligformer, eksempelvis det her med andelsboliger. Det var så bevidst. Nej, og vi har jo lykkes med at lave nogle enkelte projekter nu, og vi har jo besluttet, at det vil vi fortsætte med, hvis det giver mening. Men igen, der skal være flertal for det inde på Rådhuset. Nu har vi jo en borgmester inden for området, der sidder på anden valgperiode nu, som er blevet lidt mere medgørlig. Forstået på den måde, hun også har taget tingene i relief, hvad der reelt set sker ude i de eksisterende bydele, de nye bydele. Og det synes jeg er yderst relevant, at man lige præcis forholder sig til, hvad byens borgere har brug for og efterspørger, og hvordan kan vi løse den her boligsituation. Den sidste ting, jeg lige vil sige, det er, at vi ved jo alle sammen, at det er dyrt at bygge. Det er jo ikke raketvidenskab, det ved vi. Og derfor er jeg sådan set heller ikke, kan man sige, eller jeg er også tilhænger af, at vi selvfølgelig skal kigge fremadrettet 1, 2 eller 3 valgperioder. Men lad os nu holde os til det reelle spørgsmål. Og lad være med at begynde at tale om mennesker, han- eller hunkøn og højre og venstre. Det koncentrerer mig ikke så meget om. Jeg koncentrerer mig om, hvordan vi løser boligsituationen. Nej, jeg svarer lige færdigt, tak. Ja. Og det er fordi, jeg taler om mennesker før system, før regeringer. Det er min grundprincip. Så når der sidder en regering derinde nu, som er under opløsning, og ny skal til, så er det klart, så skal man ind og kigge på, hvad kan man gøre i forhold til det landspolitiske og det lokalpolitiske. Og der vil jeg sige, som københavner, der går jeg op i, hvordan vi får bygget flere boliger her i København, ud fra hvad man efterspørger. Og jeg nævnte jo også tidligere ude ved Ingenhav Brygge, blandt andet, der bliver bygget 1000 boliger, hvor 30% det er almen. Så det der er min intention omkring det er jo sådan set, at hvis ikke der er politisk flertal inde på Rådhuset, så kan vi jo gøre nok så meget. Og det afhænger af, hvad det er for en borgmester, der sidder for bordenden, der vil det samme, som vi vil på den liberale borgerlige fløj. Vi tager runden hele vejen. Niels Peder? Ja, altså for det første vil jeg lige sige, det her det er udviklet sig til i en kommunal debat. Og det er ikke noget imod, for jeg sidder som sagt i borgerrepræsentationen, men jeg synes faktisk, vi burde hæve den her diskussion op på et lidt højere niveau, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi når man sidder som kommunalpolitiker på Københavns Rådhus og borgerlig, så er det jo det, som man kigger på, det er, at de rammer, som bliver lagt fra Folketingets side, det er dem, som jeg jo i hvert fald gerne vil komme ind og prøve at ændre. Fordi jeg synes jo helt overordnet, at København drives rigtig fint. Det gør den jo, fordi vi altid er i meget, meget brede forlig fra budget til budget stort set. Så det vil sige, at Christiansborg kunne faktisk lære en hel del af, hvordan vi driver politik i København, fordi vi jo rent faktisk taler sammen fra den yderste højrefløj til den yderste venstrefløj. Det synes jeg egentlig er meget, meget smukt. Når det er sagt, så bliver jeg igen nødt til at sige til den dame dernede, at det er jo rigtigt, der står rigtig mange på venteliste til almennyttige boliger. Det vil jeg da også gøre, hvis jeg gerne ville have en bolig i København. Uagtet, at det måske ikke var mit første valg, men hvis det var min vej ind på og bare få lov til at bo i København, så vil jeg da også betale 150 kroner om året, eller hvad det er, man betaler for at stå på en venteliste. Det kan jeg sådan set godt forstå. Det ændrer simpelthen bare ikke på,
at det, som danskerne godt vil, det er, at de godt vil eje deres bolig. Og det ændrer ikke på, at hvis vi bygger mere almennyttigt, som nu for eksempel i Nordhavnen, hvor priserne på ejeboliger i øvrigt er tårnhøje, så bliver de jo for helvede ikke lavere af, at vi bygger færre boliger til salg. Hvad for noget? Det kan jeg fortælle, at det er boligredegørelsen, som udgives af Københavns Kommune hvert år. Det er fuldstændig ægte tal. Der er ikke noget fis der. Jeg kan i øvrigt også sige, at den samme boligredegørelse siger, at der er ikke én eneste pædagog eller sygeplejerske eller politibetjent eller skolelærer eller nogen som helst andre, der flytter ud af kommunen på grund af boligpriserne. Det er simpelthen ikke rigtigt. Det, som folk de gør, når de bor i København, det er, at de bruger flere penge af deres indtægt på at bo, end mennesker, der bor i Vejle eller i Søften. Det er jo sådan, det er. Man vælger at bo centralt i København. Det er dyrere end at bo i Søften eller i fucking Aabenraa. Det er sådan, det er. Det er bare dyrere, fordi der er flere mennesker, der vil bo i København, end der vil bo i Søften. Det er markedsmekanismer. Sådan er det. Husk at drikke vejr. Drik lidt vand. Jeg skal lige se, om jeg kan bande lige så meget. Argumentationen var svagt selv høj. Og tak for at nævne det her med, hvad er det, der er relevant i forhold til Christiansborg, når jeg kommer til København. Da jeg startede i Folketinget, så var mit første møde over i Transportministeriet, så sagde transportministeren til mig, vi var til sådan et hyggemøde, velkommen til, jeg er transportordfører blandt andet. Så siger han, når du er valgt i København og fra København, så skal du ikke have noget med hjem. Og det er jo sådan grundlæggende, at det er hele den her diskussion om land og by, den har jo betydet, at det ikke er legitimt at kæmpe for Københavns interesse på Christiansborg, fordi så bedriver man elitær storbypolitik. Og det bliver vi simpelthen nødt til på tværs, og det synes jeg også er rykket sig den debat, at på tværs at tage et opgør med det nulsumsspil, eller den falske præmis for debatten. Men jeg synes stadig nu her, at vi skal bruge lejligheden til at snakke om, hvad er det for nogle rammer, der bliver sat på Christiansborg, når vi nu stiller op til Folketinget. Og jeg tror også, altså diskussionen omkring, altså vi har jo sagt en del om hvad vi mener om ghettoloven, og også hvad er det konsekvenserne af dommen bør være. Men jeg synes også, vi vil ærligt at sige, at det handler jo ikke kun om sådan snæver forstand, desværre jo, at overholde lovgivningen og diskriminere. Det handler jo om, hvor dansk politik har rykket sig hen. At det er jo ikke nødvendigvis sådan, at når man opfinder en ghettolov eller de nye stramningsforslag, der jo nærmest kommer hver uge fra diverse partier, senest Socialdemokratiet, der vil lave sundhedskarantæne til danskere og alle danskere, der kan begå vold mod sundhedspersonale, de skal have ret til akut sundhedshjælp som en udlændingsstramning. Så er vi ude et sted, hvor at det jo egentlig bare er blevet et strammerkapløb, som måske ikke handler egentlig om, hvad der sker i Mjølnerparken, når man faktisk implementerer en lovgivning, der er diskriminerende. Det handler om at sende signal til alle vælgerne om, at man er klar til at gå aller længst, når det handler om at være tough mod etniske minoriteter i vores samfund, fordi det har været billetten til magten for Socialdemokratiet i årevis. Det har været at gafle vælgere hen over midten fra Dansk Folkeparti og andre for at beholde magten. Det er en strategi. Vi rykker os på det røde, det siger Mette Frederiksen 100%, vi kommer ikke til at rykke os på udlændingepolitikken. Og det er ikke fordi, at vi ikke skal tage kampen om det konkrete, fordi det der betyder noget i folks liv, men vi kan også gøre os klart, at det ikke det nødvendigvis det handler om for dem helt på toppen. Det handler om at sende signal til alle vælgere om, at vi vil aldrig nogensinde slække på en stram udlændingepolitik, og vi vil aldrig nogensinde stille os bag i køen, bag en Støjberg eller bag nogle af de andre. Og det er jo det, vi kan se også i den her debat, eller i den her folketingsvalgkamp, at der kommer det ene pinlige, diskriminerende forslag efter det andet, som nærmest virker som nogen, man ligesom har hævet op af hatten dagen, inden man skal lancere 27 nye forslag. Og så kan vi alle os andre rende rundt og bruge al vores tid på at sige, nej, det er for galt at sætte foden ned, fordi det løber op. Man har ikke engang overblik om det nogensinde bliver vedtaget. Det er bare sådan et virvar af sindssyge forslag, der kører der ud af. Men jeg vil gerne også lige hurtigt nu at sige noget omkring Lynetteholm og demokrati og sådan, altså, fordi vi har jo også en grundlæggende udfordring med beslutninger, der bliver taget på Christiansborg, som bliver trukket ned over Københavns hoved. Og der er et eksempel på det, så er det Lynetteholm, hvor man vedtager en anlægslov, som definerer rammerne for Københavns byudvikling, havmiljøet i Øresund, økonomien i København, mange år frem, uden at spørge københavnerne. Så laver man bagefter en borgerinddragelse, efter at man har vedtaget et gigantisk projekt, der jo også involverer kollektiv transport, en ny motorvej under vandet, alt muligt. Og så laver man borgerinddragelse bagefter. Og så sidder man og kalder det for en løsning på Københavns boligproblemer. Jeg tror ikke, at Lynetteholm, den er jo ikke færdig i morgen, så det kommer ikke til at løse den her generation eller vores børns boligproblemer. Er svar på de problemer, vi står overfor, og heller ikke klimasikring. De eksperter, der forholder sig til, om Lynetteholm er klimasikring, siger, at når Lynetteholm er færdig, så skal Lynetteholm have klimasikring. Og det bliver næppe et sted, der kommer til at være for helt almindelige mennesker. Der kommer måske til at være 25% almene boliger, men resten bliver altså ubetaleligt dyre.
boliger. Så det er en kæmpe stråmand at sige, at det løser Københavns boligproblemer. Det gør problemerne, vi allerede har omkring beslutningsprocesser, omkring dyre boliger, omkring miljøskadelig infrastruktur, meget, meget værre. Og så synes jeg ikke, vi skal glemme, at netop fordi vi taler folketingsvalg, altså sidder vi også i en situation, jeg ved faktisk ikke, hvor mange i Mjølnerparken, der ikke har statsborgerskab og ikke kan stemme. Jeg er ude i Tingbjerg, der kan en tredjedel af borgerne, de folk, der bor derude, ikke stemme til folketingsvalg. Altså spørgsmålet omkring statsborgerskab. Ikke stemmer de på til kommunal. Det er jo helt vildt, at 500.000 danskere ikke kan stemme til folketingsvalget, fordi at vi har så sindssyge nogle af verdens aller strengeste krav til statsborgerskab. Og det popper op, når der er folketingsvalgkamp, og så glemmer vi lidt igen, at det er en demokratisk skandale, er en af de sådan bærende argumenter for udlændingsstramninger og krav til etniske minoriteter, der skal deltage i demokratiet, samtidig med at man systematisk holder dem udenfor 500.000 danskere, der ikke har statsborgerskab. Ja, hold da op, der bevæger vi os meget bredt her. Okay, hvor starter vi hen? Jeg vil sige udsmag for at tage det op. Altså, jeg synes, det er meget fint, at du tager værdidebatten med herinde også, fordi at jeg bliver ved med at snakke hele tiden om Mjølnerparken, fordi hvis vi sidder jo herovre, og den her ghetto-lov, altså, den har ramt så skævt, som den nu kan ramme, fordi man ønskede at ramme nogle få unge mennesker, som laver ballade. Men i virkeligheden, så har man reddet familier op, og vi har også set, hvordan det har... der har været kollektiv straf. Vi har også set eksempler på, hvor hvis nogle børn har været med i noget bandekriminalitet, jamen så er det hele familien, der skal smides ud. Til trods for, at familien gør alt, hvad de kan, for at deres børn ikke skal straffes. Og det bliver ikke meget bedre, at vi har politikere i dag, der rent faktisk kæmper om, hvem der kan være den strengeste og den strammeste faktisk. Jeg lavede faktisk et video i går på mine sociale medier, og det var helt seriøst. Altså, når jeg swipede, jamen, så var det Stockholm, der talte om muslimerne og minoriteterne. Videre, jamen, så var det lige pludselig Dansk Folkeparti, og går videre, så var det konservativt. Jeg tænkte, hold da kæft, når de infiltrerede min mobiltelefon. Altså, jeg synes, det er så ubehageligt, fordi som et ung menneske, eller bare som mig selv, altså, jeg synes, kæft, det er sgu slemt, den måde, vi har begyndt at i tale til det. Jeg siger ikke, at vi ikke skal snakke om problemer. Selvfølgelig skal vi snakke om problemer. Men vi snakker mindre forebyggelse, og vi taler mere problemer. Og det skal vi have gjort lidt mere ved. Vi skal have fokus der, hvor der rent faktisk hjælper noget. Med hensyn til boliger, vi er ikke enige om, at man hele tiden skal bygge nyt. Der er rigtig mange boliger i København, som står tomme. Der er mange kontorbygninger, der står tomme. Og der har Alternativet også været ude at sige, er det ikke noget, som kommunen eller regeringen kan købe, og så omdanne til almene boliger, eller til noget kollektiv, eller til noget andel, eller noget andet. Fordi de står bare der og samler støv. Så vi har jo nogle muligheder her. Og når det kommer til at bygge mere, så mener vi heller ikke Alternativet, at man skal bygge op af hele tiden. Man kunne også bruge en London-model, der hedder, vi bygger ud af. Det kunne jo godt være på sigt, at Høje Gladsaxe måske kommer til at være en del af København. Fordi der er så mange, der gerne ønsker at flytte til København. Det kan være, at Hvidovre måske rykker tættere på. Det er bare for at sige, at man kan jo også tænke alternativt, hvis tænke London-model, at sige, vi bygger ud af, således at København bare ikke er sådan de samme bydele, som vi kender til, men der kommer en ny bydel til. Jeg skal prøve at gøre det super kort, og så også hæve de spørgsmål. Det har du været god til indtil Ja, tak. De spørgsmål, som kom fra Jesper, hvordan man løfter dem op til også noget folketing og ikke kun noget kommunalt. Altså, muligheden for at kræve de der 40%, det kom jo netop, fordi man fik muligheden gennem Christiansborg, så det skal man jo bare holde fast i. Og så vil jeg også håbe, at man ser på Christiansborgs side af, hvordan man i højere grad kan hjælpe kommunerne med at støtte nyandelsboligforeninger. Fordi det er noget, man har spurgt om i lang tid, og så finder man ud af, at det faktisk var en eksisterende lovgivning, der gjorde, at man kunne det. Så skal man bare blive ved med. Og hvis jeg lige skal redde vores radikale ven, der er gået her, jeg er ret sikker på, at de stemmer for det nede i udvalget, når vi sidder derinde. Så jeg tror egentlig også, de er for det, så man sagde noget andet lige her. Så hvis vi så lige taler om det med, vi skal også finde ud af, hvor der skal bygges, og det er måske lidt det, jeg så nogle gange mangler svar på, og nu har jeg debatteret rigtig mange gange med Enhedslisten om hvor der skal bygges ellers. Og det kommer altid med, at der mangler demokrati og sådan noget med Lynetteholm. Der er indtil mange, der har svaret på det. Jeg vil ikke anbefale, at man bygger ud af lige så meget, som man bygger lidt opad, ikke for meget opad. Jeg er arkitekt, men hvis man bygger ud af i fingerplanen, så begynder man at fjerne de grønne kiler, som er så essentielle for, hvor god København er, og den sammenhæng, der er. Man skal godt se på at få til det, men det med at bygge for meget ud af, sådan lige med det samme, synes jeg faktisk ikke er en særlig god idé. Og jeg har studeret strategisk byplanlægning, og tillader mig at sige, at jeg ved en del om det. Du er nummer 1 i panelet her til at holde tiden.
Lidt ro skal du få. Tak. Ja, men så lad mig også lige bruge min uddannelse. Jeg er økonom. Jeg kan godt lide Niels Peders afslutning. Det er markedsmekanismerne, sådan er det. Så er det måske ikke markedsmekanismerne, vi skal kigge på, hvis de ikke hjælper med at løfte folks behov. Sådan har jeg det i hvert fald. Så i forhold til dine 2 spørgsmål, det kan også være klar ret hurtigt, ikke? 40% almen, ja tak. Mere kommunal støtte til oprettelse af andelsboligforeninger, ja tak. De 2 ting, jeg er meget enig med Markus. Det skal vi bare, altså fra Christiansborg af, skal man åbne mere op for, at kommunerne kan støtte den slags projekter. Det tror jeg virkelig er sådan, de 2 måder, vi virkelig kan komme tættere på at løse boligkrisen på en eller anden måde. Så er der også noget, vores radikale, nu er han gået, men han nævnte sådan ret hurtigt et forslag, som jeg vil advare ret kraftigt imod. Nemlig det der med, at man giver unge lov til at bruge deres pensionsopsparing på at låne til at købe en ejerbolig. Virkelig en dårlig idé. Det er omfordeling fra ungdommen til nogle af dem, som ejer boligerne i dag. Nogle af de ældre, der ejer boligerne i dag. Fordi det ender jo bare med, at efterspørgselen, som man egentlig selv forklarede på et andet forslag, at efterspørgselen jo bare stiger, og det får priserne til at stige endnu mere. Så har man flyttet pengene fra unges pensionsopsparinger op til de ældre. Så det er virkelig et dårligt forslag, men sympatisk. Så er det i forhold til værdidebatten, for jeg kan virkelig også godt lide det, og jeg synes, jeg har tænkt mega meget over det, fordi jeg tror engang var jeg også lidt ligesom Leila nævner, det er ikke for at kritisere det, at jeg gerne vil sætte foden ned over for stramninger og over for den forrådelse, som der jo har været i værdidebatten. Men jeg har det også sådan lidt, altså, hvad nytter det egentlig at sætte foden ned over for et kæmpestort flertal i befolkningen? De kommer jo til at gennemføre deres lovgivning, uanset hvad. Så jeg tror, jeg er nået et andet sted, hvor jeg er sådan, det er også vores opgave som nogle af dem, der gerne vil, altså, lad mig sige det på den her måde. Jeg har en mor, der går med tørklæde. Altså, jeg har prøvet det der med at stå i Lidl, og at der er en eller anden mand, der kommer op til hende og spørger, hvorfor hun har det der tørklæde på. Min moster har ikke dansk statsborgerskab, selvom hun har boet her siden 2004. Så jeg ved, hvad det betyder i den konkrete hverdag, når der bliver gennemført den slags lovgivning. Der gør det sværere for min moster at få statsborgerskab. Der gør, at folk kigger lidt mere skævt på min mor. Så synes jeg faktisk, det er vigtigere, endnu vigtigere, end at vi sætter foden ned, det er også at prøve at kæmpe for de der konkrete små forbedringer i et folketing, der er imod dem. Jeg tror godt, at vi med en rød regering kan gøre nogle af statsborgerskabsreglerne lidt bedre, håber jeg. På trods af at lade Frederik Vad komme med sin 4., og 5., og 6. og 7. erkendelse og sådan noget. Men jeg tror, på trods af hans erkendelse, så skal vi måske godt skrue en smule på statsborgerskabsreglerne, så det bliver en lille smule bedre i den konkrete hverdag. Og så tror jeg egentlig også, at vi har en opgave om ikke bare at arbejde i Christiansborg, men også arbejde med befolkningen, for der er jo et kæmpe stort vælgerflertal for de her stramninger. Og jeg synes, Kassams historie med hans kammerat, der blev afvist fra et job, fordi han kommer fra Mjølnerparken og ikke kommer fra Charlottenlund, er præcis eksemplet på problemet. Altså det der med, at vi har et samfund, hvor vi lever i stigende grad så opdelt, at der er en direktør, som sikkert selv kommer fra Charlottenlund, som kun kender folk, der bor i og omkring Charlottenlund, er helt nervøs for at ansætte nogen fra Mjølnerparken. Det er det, der er problemet. Jeg tror, at hvis vi kan få skabt endnu mere blandede byer, hvis vi kan sørge for, at folk ikke kun, altså at direktørens søn og kontanthjælpsmodtagerens datter, de går i skoleklasse sammen. Hvis vi får skabt sådan et samfund, så tror jeg, at vi kan komme tættere på, at det ikke bare bliver sådan et strammerkapløb. For så tror jeg, at sådan nogen som min mor og min moster, de lærer direktørdatteren fra Jylland eller sådan noget at kende. Der tror jeg virkelig, at vi kan komme et langt skridt tættere på at flytte værdidebatten tilbage, hvor den burde være. Tak. Så tager vi et par skridt fremad, men vi går ikke væk. Roligt, I skal nok få ordet alle sammen. Hvordan får vi mere tillid til retssamfundet og til demokratiet? Der har jo været drøftet en del her den senere tid, også med professor Frederik Waage, hensyn til forvaltningsdomstol. Rigtig mange borgere, og os, der sidder her, der sidder også i de sidste række, vi oplever jo, at vores rettigheder bliver tilsidesat konstant. Og selvom vi kontakter myndighederne, så lukker man øjnene og ørerne for, at vores rettigheder bliver tilsidesat. Og det er ikke kun os, det har vi også set ude i Bellahøj, det ser vi også andre steder. Hvordan får vi skabt tillid til retssamfundet og demokratiet, og dermed til politikerne? De billeder, der er sat op der, som I kan se, det er nyrenoverede boliger her i Mjølnerparken. Splinter nyrenoverede boliger.
Og selvom der er opstået de her problemer, meget kort tid efter, at familierne var flyttet tilbage i de her boliger, så lader man familierne bo i der til næsten 9-10 måneder med deres børn i de her boliger. Selvom lovgivningen siger, at boligorganisationen skal sørge for en anden bolig, indtil at problemerne bliver løst. Og dermed, når boligorganisationen ikke tager deres ansvar, som de så ikke gør i det her tilfælde, ikke kun til det her, men også mange andre ting, så er det så tilsynsmyndigheden i Københavns Kommune, der skal sørge for, at boligorganisationen overholder retningslinjerne, lovgivningen. Men når tilsynsmyndigheden, når Københavns Kommune lukker øjnene for boligorganisationen og deres gørne og laden, hvor er vi så henne? Hvordan kan borgerne så have tillid til retssamfundet, demokratiet og dermed politikerne? Niels Peter? Det, der foregår med de store almennyttige boligselskaber, er jo faktisk ret beskæmmende. Det må man bare sige. Jeg synes, at de et langt stykke hen ad vejen er blevet en, skal vi nærmest kalde det, en stat i staten, som agerer fuldstændig, som de har lyst til. Og hvor ved jeg så det fra? Det gør jeg, fordi jeg selv sidder i bestyrelsen i en af AKB's boligforeninger, hvor jeg har boet de seneste 20 år. Og jeg bestiller ikke andet end, ja, det gør jeg nemlig lige præcis. Og jeg bestiller ikke andet end at være efter mit sociale boligselskab, kan jeg bare sige. For jeg synes simpelthen, at demokratiet virkelig, virkelig halter. Det er helt forfærdeligt. Jeg må også sige, at jeg ser så også, nu er vi så tilbage i kommunen, det er jeg faktisk lidt ked af, men nu bliver vi jo nødt til det, for det er der, vi er nu. Så må jeg også bare sige, at så ser jeg også en eller anden form for uskøn alliance mellem de her boligselskaber og forvaltningen. Jeg tror, der er lidt for mange mennesker, der kender hinanden lidt for godt. Jeg tror, det er det, vi kalder godt gammeldags pamperi. Vi ved for eksempel, at Mikkel Warming, som sidder i toppen af det helt store boligselskab, han er tidligere borgmester på Københavns Rådhus osv. Jeg tror, vi trænger til at få rystet posen, både hos boligselskaberne, men naturligvis også hos tilsynsmyndighederne. Men undskyld, hvordan vil du gøre det? Du stiller op til Folketinget. Der vil jeg bare sige, jeg tror, at hvis man har fulgt lidt med i pressen her de seneste måneder, så vil man se, at jeg i hvert fald bider dem i haserne lige så hårdt, jeg overhovedet kan, hele tiden. Jeg løber efter den her bold, det kan jeg garantere for. Hvad vil jeg gøre? Nu kan jeg jo ikke begynde at lave udrensninger, for det er jo også noget, der hører sovjettiden til, selvom jeg godt kunne have lyst til det. Men jeg tror bare, vi bliver nødt til at se på, hvordan den her sammenspisthed, den bliver... Jeg ved ikke, om det er det samme i andre dele af landet, det ved jeg faktisk ikke, men jeg kan se, at i København og omegn, der er det i hvert fald alt for galt. Hvad med en forvaltningsdomstol? Det var det, jamen, det er vi jo, jamen, det er vi jo også på vej hen imod. Jeg er nu ikke helt sikker på, at det er i alle eller i borgernes interesse med en forvaltningsdomstol. Jeg frygter lidt, at vi bare får endnu mere byråkrati end det, vi har i forvejen. For vi bliver jo altså nødt til at i hånden, at der er ikke langt fra borgeren til den nærmeste domstol. Det er der faktisk ikke. Men nu får vi jo formentlig en forvaltningsdomstol, og det hilser jeg selvfølgelig velkommen, hvis det er flertal, der beder om det. I må også gerne, men Niels Peder, tilsynsmyndigheden, skulle den ikke flyttes fra kommunen til et helt objektivt sted? Jo, men det er også det, jeg siger. Men det skulle kommunen jo være. Det er bare det, jeg oplever, at den ikke er. Det er bare utroligt deprimerende. Men jeg tænker, nu stiller jeg op til Folketinget, og Folketinget kan ændre reglerne og lovene. Hvad siger I til at flytte tilsynet fra København ud? Absolut en mulighed, som jeg gerne vil se på 100% sikkert. Ja, for også lige at svare på det spørgsmål. Meget specifikt til det, jeg spurgte om. Ja, så taler vi jo også med de andre store byer, for eksempel Aarhus og Aalborg og de andre kommuner, og de, er jo lidt, de har jo lidt de samme, kan man sige, udfordringer i forhold til, når der eventuelt skal føres tilsyn. Og vi har jo samme inden for sundhedsområdet og ældreområdet, jeg selv har siddet med. Så for mig personligt vil jeg også sige, at selvfølgelig er det en vigtig ting, at vi finder ud af, hvor skal opgaven ligger den bedst. Og jeg tager det gerne videre. For mig er det ikke afgørende, om det skal være en kommunal opgave eller en statslig opgave. Vi skal bare sætte nogle ordentlige rammer, og så skal vi som politikere sørge for at mase på, hvis det er det, der giver mening.
Nu har vi lige diskuteret også noget omkring regionale og kommunale opgaver inden for sundheds- og ældreområdet, og det samme kan man jo gøre inden for det her og sige, hvem skal løfte opgaven. Men at give dig en garanti for, at det bliver bedre, det kan jeg ikke sige, men vi er villige til at diskutere det og finde ud af, om den skal væk fra kommunen. Men jeg tænker, det kan ikke blive værre. Det kan det sikkert ikke, men det er der mange andre ting, der heller ikke kan. Du må godt komme først, hvis du først vil det. Jamen, det kan jeg godt. Altså nu er det jo sådan, at i 10 år, der har Alternativet kæmpet for, at vi skal have et forvaltningsdomstol i Danmark. Vi har simpelthen ikke haft opbakning til det. Vi har ikke haft partier, der vil tilslutte sig til det her, til trods for, at stort set alle europæiske lande har en forvaltningsdomstol, hvor man kan få prøvet sin sag. Og nu er det jo endelig lykkes os med et flertal udenom regeringen at sige ja tak til en forvaltningsdomstol. Lad os kigge nærmere på det og se, hvordan vi kan få det implementeret i Danmark. Desværre er forslaget lige faldet, fordi Mette har trykket på knappen. Det er der mange forslag, der er omkring 46 af dem, men vi satser stærkt på, at det er noget, vi kan løfte op igen. Forvaltningsdomstol er sindssygt vigtigt, ikke kun for at afprøve de her ejendomsområdet, men også generelt på handicapområdet og andre områder. Vi har jo set, hvordan når kommuner skal spare, og der er en handicap, der får at vide, at de ikke længere må beholde deres rollator, fordi de mener, at de godt kan klare sig for uden den, eller en elscooter, eller noget andet for den sags skyld. Jeg har for eksempel en kammerat, som er multihandicap, som har en hjælper på hele tiden, som blev kaldt ned på Københavns Kommune, fordi de har fået at vide, at der skulle spares på det her sociale område, og så sagde de, jamen vi overvejer at spare på blandt andet ved at se på, hvor mange gange går du på toilettet, så vi skal vide, hvor mange gange du har brug for hjælp. Hans svar tilbage var, hvis du kan give mig et svar på det her, så skal jeg nok svare dig. Det er bare lige for at sige, at hvis han fik frataget det her hjælp, fordi de mener, at han ikke har brug for at gå på toilettet så mange gange om dagen, men hvor skulle han få både sit sag, hvis ikke i en forvaltningsdomstol? Så Alternativet er en stærk fortaler og har simpelthen været førerbaner på, at vi skal have forvaltningsdomstol i Danmark. Jeg ved ikke, om det netop løser problemet. Jeg tror også, man kan bare få et nyt lag. Jeg synes, det er relevant, at man ser på, hvordan er det, man kan udfordre forvaltningerne i højere grad. Og det kan godt være, det er det, der så bliver løsningen. Fordi der er jo mange, der kommer i klemme med forvaltninger. Det har vi jo oplevet også og hørt flere gange, også med hensyn til, hvordan det er forhold til Bellahøj. Men om det nødvendigvis er det, der kan være med til at løse den tillidskrise, der kan være mellem forvaltning og den almindelige borger, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Og når jeg lige kigger på de der billeder der, så tænker jeg, så må man jo tale med boligkommissionen i så fald, og se, om man kan få det kondemneret i stedet for. Det tænker jeg må være løsningen, fordi så tvinger man jo sådan set, kan man sige, kommunen til at tage handling, og finde ud af, jamen er det uforsvarligt brug her, og så kan man kondemnere dem, og så er det jo også noget, som der skal blive rettet op på. Så det vil være mit forslag til, at man skal gøre det. Og så skal jeg også lige sige, at jeg har selv været en, der skulle føre tilsyn med alle mine boliger, ikke i Københavns Kommune, men i Ringsted Kommune, og det havde jeg aldrig prøvet før, så jeg tror også, der er nogle steder, der har man faktisk ikke kompetencerne til det. Det kan skyldes, at det er underprioriteret, det kan også være, at det er decideret nedprioriteret, ligesom at der er mange andre områder, der er det. Så måske kunne det også godt være, at man kunne tilføre nogle midler, og det måtte måske godt komme fra staten, til at man kunne få ansat nogen, der i højere grad havde kompetencerne og tiden til det, og kunne gå ud og føre tilsyn. Tak. Må jeg godt sige noget til det? Lige et øjeblik. Jeg har noget, ja. Altså vi har også bakket op om ideen om en forvaltningsdomstol, men jeg synes, og jeg er også med på, at nu bliver det jo i hvert fald ikke i den her omgang til noget, fordi vi ikke nåede at få det stemt igennem i Folketinget. Men jeg vil også godt advare mod, at det ligesom bliver den primære løsning, at man ser det sådan, fordi jeg tror, den er vigtig til at få afgjort principielle sager, der også skal skabe en præcedens. Men det er jo ikke sådan, at hvis man som borger står med et problem, og så går det domstolen, så er der mulighed for, at man i morgen så får nogle bedre rammer. Så det er jo et langt sejt mere principielt træk. Men undskyld mig en gang. Altså når borgeren ikke får sine rettigheder, og kommunen lukker øjnene og ørerne for, at borgerne kan få sine rettigheder, uanset om det er på handicapområdet, eller om det er på boligområdet, eller socialområdet, eller sundhedsområdet. Jeg vil færdig, for så kan jeg forklare, hvad der er. Lige præcis. Ja. Men hvis de sørger for at overholde regler og love, og sørge for at give borgerne de rettigheder, borgerne har, så behøver man jo ikke komme til forvaltningsdomstolen. Men hvis den er der... Det er med på. Det er mere for at sige, at de akutte billeder, der er med de udfordringer, der er, det bliver ikke løst alene ved det. Så det er bare for at understrege, at det har Enhedslisten bakket op om. For eksempel Socialrådgiverforeningen er ude at sige, at de er faktisk bekymrede for, at det her bliver sådan
præsenteret som noget, der løser problemerne, når problemet for dem, det er på det sociale område mangel på sagsbehandlere, mangel på ressourcer, der kan sidde og løfte sagerne, så de ikke skal ende der, hvor man må gå til en domstol. Når vi også, som Markus også peger på, jo kan se, at der også er en systematik i, hvad er det for nogle politiske sager, der fylder, der er prestige i, der bliver løftet på Christiansborg. Det er meget sjældent, at lejerne er i fokus som en ressourcestærk gruppe, som man sætter al sin politiske kapital ind på i Folketinget og hjælpe. Så der er jo sådan en, man kan sige, det er jo et meget sammensat problem, hvor at en forvaltningsdomstol kan være en del af løsningen, men jo som mest af alt er en løsning på, altså et sted, hvor vi helst ikke skulle hen. Helt grundlæggende jo er social- og boligpolitik. Fordi grupper i samfundet, der måske for eksempel ikke ejer deres bolig, eller ikke ude på arbejdsmarkedet eller andet, at det jo bare systematisk bliver nedprioriteret, og det er så der, vi kan se, at der går ressourcerne heller ikke hen. Så vi skal jo helst ikke derhen, hvor at, så mange borgere har brug for at få prøvet deres sag, og det er jo mere et udtryk for, at der er et vakuum, at vi er et sted, hvor vi har brug for den domstol, end at det er løsningen. Man har også i kommunen her, så vidt jeg kan huske, det kom jo op, altså nedlagt en borgerrådgiver, ikke uden at politikerne blev inddraget, ikke? Var det ikke sådan, det var? Jo. Så det er jo så mere kommunalpolitik, men jeg mener bare, at det er et ret spektrum problem, og det giver selvfølgelig ikke et svar, men jeg synes jo egentlig dybest set, at man må sige, også når vi sidder her og taler ghetto-lov, så kan vi godt prioritere det almene og boligområder som Mjølnerparken, når vi vil være tough og etniske minoriteter, men vi har svært ved at prioritere det, når det kommer til, hvad er det, skimmelsvamp eller hvad det er, ikke? Yeah. Og det er jo det skisma, der er problemet, at det er jo så grundlæggende uretfærdigt, hvordan man varetager folks interesser, når det også kommer til, der er jo klart mønster i forhold til indtægt og ejerformel, der ligesom har en stærk stemme på Christiansborg. Men det, der bare er uhyre vigtigt i det her, det er, hvis der mangler ressourcer, og det ved vi, der mangler, det var du selv inde på i forskellige områder, så må, hvis kommunerne ikke kan finde ud af det, så må Folketinget jo, som vi nu stiller op til, målrette ressourcerne til bestemte områder, hvis kommunerne ikke kan finde ud af det. Men borgerne skal jo have deres retssikkerhed. Altså det her vil ikke ske i Gentofte. At næsten et år af familier med børn bor i de her lejligheder. Det er helt utilstedeligt. Det er helt utilstedeligt. Og jeg tror heller ikke, hvis det var, at det var et andet, altså på Østerbro eller noget andet, eller i Nordhavn, tror jeg heller ikke, det kunne ske. Det er bare for at nævne gentagne gange, det er borgernes retssikkerhed, og dermed tillid til retssamfundet og demokratiet. Hvis borgerne ikke bliver behandlet ordentligt, hvis de ikke får deres rettigheder og ret, som de har ret til, de skal hverken have mere eller mindre, så bliver det jo heller ikke tillid til retssamfundet og demokratiet, og dermed heller ikke til politikerne. Og det er jo den skovplan, vi skal undgå i det her. Der er lige to. Er det meget kort? Ja, fordi jeg vil gerne lige svare på det der. 10 sekunder. Ja. Så jeg siger, jeg har selv siddet som medlem af borgerrådgiverudvalget og revisionsudvalget, som så blev sammenlagt. Det er der andre, åbenbart oversager til på højere instans. Men det vil sige, i forhold til klagemulighed og rettigheder, så har vi lykkes det i forhold til kultur- og fritidsområdet, også i forhold til skoler og institutioner, vi netop har ansat nogle konsulenter, som ved, hvad de taler om. Så det vil jeg helt klart lægge op til at sige, det ved jeg, det må være en mulighed at beslutte inde i Københavns Borgerrepræsentation, uanset om man får penge fra staten eller ej, fordi økonomien er til at finde de mennesker, som eventuelt kan løfte det. Vi har jo en teknik- og miljøborgmester, som burde tage action på det område. Jeg har to, der sidder, og I skal nok få ordet, der har markeret ret længe. Der er først til med hånden op, ja. Korte spørgsmål og korte svar. Nå, det er meget svært for mig. Men jeg forsøger. Nå, du får lige den her, ellers tror jeg ikke, jeg kan høre, hvad du siger. Jeg kan også råbe. Der mangler til folkeafstemning 30% af de beboere, som kan ikke stemme. Og det er derfor, min spørgsmål går det ud på udlændingespørgsmål. Altså, det drejer sig om statsborgerskab. Fordi den her kampagne, altså den valgkampagne, det har drejet sig om, hvor forfærdelige muslimerne er. Men de sidste 4 år har det været en helvede for muslimerne, fordi de blev diskrimineret rigtig meget. Altså, vi er blevet næsten knækket, men det er sådan, vi er stærke, vi kæmper. Jeg tror også på udlændingelov, at regeringen har aldrig oplevet,
at en udlænding, de kæmper for sine rettigheder, fordi vi sidder bare hele tiden og siger, vi er så glade for at bo i Danmark, og pyt, at de smider mig ud af min fucking hjem. Pyt, at jeg skal flytte 4 gange. Jeg skal 8 gange pakke min lejlighed, fordi jeg skal flytte fra sted til sted. Jeg har været alene mor. Mine børn er voksne, så jeg oplever ikke, at jeg er alene mor. Jeg har kæmpet med 2 job, så at opdrage de her børn godt. Mine børn, de har uddannelse. Mine børn, den ene har flyttet til Aarhus, fordi de giver mere penge med den uddannelse, som han har. Begge to de er i arbejde, men de bliver alligevel behandlet som nogle kriminelle. De kan ikke finde ud af det. Og jeg er bare sådan en stakkels dame, som har ikke ret til at sige noget, fordi det er min far og min bror, som er døde. De bestemmer over mig. Jeg er ikke en yngre kvinde, som kan ikke passe på mig selv. Og regeringen skal ikke bestemme over mig, fordi I ved ikke, hvad det er bedst for mig. Fordi jeg hører hele tiden, at vi ved, hvad det er bedst for dem. Det gør jeg ikke. Jeg vil selv gerne vælge, hvor jeg vil gerne bo. Til din svar, den er faktisk forfærdelig svar. Fordi du siger, de andre beboere, de har nogle rettigheder. Hvad med mine rettigheder? De smed mig ud af min lejlighed. Jeg har boet 23 år i den lejlighed. Min mand, han døde i den lejlighed. Jeg har haft folk til begravelse i den lejlighed. Jeg har haft folk til fester, dimensionfester i min lejlighed. Mine veninder, de var i den her lejlighed. I smed mig ud, fordi I har opfundet en ghetto-lov, fordi den skal lige passe på min. Fordi det er bare, vi skal lige sprede lidt problemerne ud til de andre steder. Jeg er ikke en problem. Der sidder en med en straffeattest hos jer i regeringen. Inger Støjberg, hun har en fucking plet på sin straffeattest. Det har jeg ikke, men I har givet hende lov til at fortsætte med sit arbejde. Men hvad med de andre kriminelle, som får sin straf, men de kan ikke få sådan en job, fordi deres straffeattest er plettet. Og jeg ved, at man skal ikke sammenligne straffeattest, men jeg siger bare, at I smed mig ud fra mit hjem. I har ikke passet på mine rettigheder, men nu siger du, at de andre de har mere rettigheder end mig. Hvorfor? Fordi hun er hvid. Fordi hun sidder stigende. Det er diskrimination. Jo, de mennesker, de mennesker for mig. Nå, den kan vi tage bagefter. Jeg vil meget gerne diskutere det. Det gør du også nu, men det kan vi også tage bagefter, fordi vi har ikke så meget tid. Mine spørgsmål de går ud på, er der nogen, der kan svare mig? I det næste, der er mennesker, der har boet her 30 år. De har boet mere end halvdelen af sit liv. Altså, de kom til Danmark som barn. Hvordan kan det ikke være, at de er danske nok til at få en statsborgerskab uden problemer? Er de ikke dansk nok? Er de ikke integreret i Danmark? Jo. Det var siden af, og du får lov til at svare inden det næste spørgsmål. Altså, nu rejser jeg mig simpelthen op. Jeg er ked af, at jeg giver dig et for svært svar som den eneste svar på dit spørgsmål. Men jeg kan ikke se, at det kommer til at være realistisk, at vi går ind og fratager nogle andre rettighederne for, at vi skal genopfylde dine rettigheder. Jeg tror simpelthen ikke, det kommer til at ske. Vi kan ikke nægte andres rettigheder, fordi du også har haft nogle rettigheder, der måske, det må vi jo se på, er blevet knægtet. Altså, det er sådan, det er. Det er ikke fordi, jeg prøver at sige, at du ikke har haft en forfærdelig oplevelse, eller at du ikke har et forhold til den bolig, du har boet i, og du er blevet smidt ud af. Men det kommer ikke til at, tror jeg tror ikke kommer til at ske, at du kommer få lov til at flytte tilbage i den lejlighed. Det er sådan set det, jeg svarer på. Jeg er ked af det for svært svar, men jeg er den eneste, der svarer på det, og det er det, jeg tror, der er det mest realistiske. Ja, men du siger... Så er dig. Sorry about, I have to speak in English. That's okay. Is that okay? The thing is that I want to talk about one of the recent law, Mette has enforced that one, about the criminality and throwing the people out of Denmark after 1 year or something like that. The background
on to that one, I was little involved in some communication with the authority, with the police from 2020 onwards, around the what you call COVID time. So there were some police guys who were involved into the criminality, and they were arrested by the police, the 6 of them, in 2023. And then there was some question came towards me also, so I have given my input also into that one, and this law came into act. It's in Parliament. My question is that in 5 years, what I have seen that one, these young guys who were involved in some kind of small criminality, it was compounded and it came into that. What about these policemen who has done this naughty thing? In this society, only the young men who are suffering now. What about the gangs around here? We are just talking about Mullah Parkin. Mullah Parkin is not one example. The people who were forced to go out or for the renovation or this and that into the other societies, to other Copenhagen places, the issue is compounded, yeah? I think the law is not only for the non-resident, not only for the Danish people out there, yeah? It is the Danes also involved in that one. It's the police people who are involved in that one. What about those people who are suffering due to these things? What about the young people who are suffered due to the dirty laws, dirty criminal things put on to them, yeah? In 5 years, I have seen, I can give you 100 examples here that police has done wrongly here, and they put more what is called into the demo tool or more pressure on them, yeah, instead of going after the real root cause. I have given example to the police, and the guys I was talking, they were involved in those gangs, yeah. Is anybody who could answer on those kind of things? Is it only the non-Danes who are the problem? The problem is in the system. The police guys are there. I have a best example. I can give you a good solution other than, what you guys are discussing in the fault cutting here and there. I can give you a best example or a best solution actually. Yeah? But what about those you guys? When you are sitting into making a law, how you think about those kind of things where the people from the society, they are suffering due to the people who are forced to pay tax on toll. They take salary from our tax, and they shield the gangs and the young guys who are suffering. Ja, vi starter lige derovre. Ja, jeg ved ikke, om han specifikt lige kigger på mig, men nu Nu markerer du jo. Ja, ja. Du er hurtig til at markere. Ja, men det er fordi, of course, I want to thank you for your answer or question, same. But the issue here is, I'm the person who say you need to know what is happening in the local area. If you don't know what happenings in the local area, don't make rules for the local area. So that's my normally process. The problem here is we have a parliament, we have people in the parliament, also my colleague back office, who has never been visiting some areas. So my recommendation will be, I have just sitting, 4 years in the city council, for the liberal. It's nothing about is liberal or public or the other parties, but to make solutions, what is the best for in this place, Copenhagen, or for other places. My issue here is, I'm still playing football. If you get a yellow card, you need 2 yellow cards to say it's finito. There's no procedure to play the football match to the end. If you have some person who make a very strange accident or something like that, it's okay for red card. So my answer to you about this is, of course, you have your rights.
but I'm not policeman. So if we have some people in the local who are making trouble for other people, what can I answer for that? Because I also have people I know who are working for the police or other departments. Sorry, but if you have a better solution, then of course you should come to this meeting today. You come and then we can take it forward. So, but we need to be carefully about our society. We have big problems at the moment for the younger people, especially for Speedy Gonzalez money. We have people around here who making activities to speed the young people to earn faster money. That's a big problem. So my issue will be, we need the young people to go to school, university, take an education. Many are doing that, get a job. But we can also see all the clubs, all the negotiations is very good for the social, the mental health. So we need to make solutions around to get them out of all this bullshit. Sorry about my word.